Hej. Hej. Kan jeg gøre noget for dig? Jamen, jeg er ude efter en sneskraber. Nu? Ja, jeg ved det godt. Ja, Jamen, det kommer. Hvor stor indkørsel har du? Jamen, vi har faktisk en rimelig stor indkørsel. Skal I have en hver? Ej, jeg tror bare, vi skal have en enkelt til at starte med. Så vil jeg foreslå, at du skal have en i plastik. I plastik? Ja. Den er nem. Den er nem. Vejer ikke så meget, du kan hurtigt få sneen væk. Og det hænger ikke i. Nej. Jamen. Og der har vi en her til 179. Ja. Jamen, ja. Vil du sige, at den er god til både fliser og grus, eller? Grus er ikke så godt at skrave på, så skal du lige løfte. Ja. Men det er der ikke nogen af dem, der er. Nej, men der er plastik måske. Ja. Men ved du hvad, så er det sådan en, jeg tager. Ja. Det er jo sådan en. Ja. Salt efter, når du har... Salt, ja. Ja, hvis du nu lige skraver for at få det sidste væk.